Det var vores video, og hvor vi skatede lidt. Vores startervideo, og vi ville skate på vores videoer. Det var ham, der startede med at lave en 180, og så hoppede han op på den kant herude et sted, og hoppede ned igen. Så lavede jeg en 180 to 180. Så lavede jeg sådan noget, hvor jeg hoppede op på kantsten og hoppede lidt rundt og ned. Så lavede jeg en 180 ned kantsten med et buttercup flip på en måde lidt. Og så, hvad hedder det nu? Så laver Bertel noget lige hernede, som I nok kan se. Hernede er der noget jern et sted eller sådan noget, hvor han lige sådan hoppede op og så hoppede ned. Derefter så laver jeg sådan en, hvor jeg også hopper op, og så laver jeg en 180 ned. Det gør jeg så 2 gange. Men jeg står vores introduktion sådan lige af videoen og sådan. Men ja. Hej. Du skal også sige hej. For helvede, slet den. Hvad laver du? Hej. Hej hej.